klar? Ja. Vi skal lige have en tone, så. Okay, starter du. Hej. Hej. Velkommen til. Hej, og velkommen til Røgvælder-rapporten. I dag er vi hoppet tilbage i det skøre tv-køkken, og det er fordi, at vi skal bage citronmåner. Og så har jeg fundet noget også. Der er sådan et her. Er det FDF-øjenbind? Jeps, den ene må ikke kunne se. Og så den anden skal have hænderne på ryggen. Hver kvarter, så bytter man. Okay. Skal vi gå med? Ja. Hvem skal øjenbind på? Altså, jeg tror, jeg falder i søvn, hvis jeg tager det her på. Okay, så tager jeg det på. Så ligner du en, der ikke kan se noget. Det kan jeg overhovedet ikke. Jeg har kun set lidt blot. Det er fordi, jeg er ret meget lys herinde. Men så skal vi jo i gang. Men opskriften er på din telefon. Ja. Så der har vi jo første udfordring, for jeg må ikke bruge mine hænder. Jeg tror, jeg har lagt den herovre. Ja, den ligger derovre, ja. Er den låst op? Ja. Okay. Okay. Åh, nej. Jeg skal lige rulle lidt op. Lidt mere. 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 Nej, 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 nej. Ikke så meget. 150 gram blødt smør. Yes. Okay. Du skal jo sige noget, Albert. Jeg kan ikke bare stå og famle i blinde her. Du skal til at finde smøren. Jeg kan sige, prøv lige at finde noget smør derovre, så står jeg lige og kigger i den her telefon og finder på. Også lidt til venstre. Der er smøren. Oh, her? Ja. Okay. Og så skal du også lige finde noget rørsukker. Det har vi ikke. Det har vi ikke. Ui, nej, almindelig sukker. Er det den her? Ja. Nu skal vi have en vægt. Det tror jeg, at vi har. Så må vi øjemåle det jo. Der er muks herude. Ja, jeg tager en muk. Nej, det må du ikke. Jo, med tænderne. Okay. Tak. Så 140 gram. Ja. Hvor meget skal vi have? Det her skal du fortælle mig jo. Men der står 140 gram. Ja, ja. Så er det jo 1,4 dl. Jeg tror ikke, det er sådan, man omregner det. Jo, jo. Nå, var der 140 gram sukker i den her? Det kan vi godt sige. Og så skal vi bruge 150 gram smør. Så tager vi din ske. Den er lidt til højre. Okay. Ja. Dip. Yes. Så skal vi røre det rundt, tror jeg. Nej, ikke så voldsomt. Du sprøjter sukker. Du gør meget voldsomt, synes jeg godt nok. Ta-da. Rive skal fra den økologiske citron i skålen. Den har vi ikke. Nej. Pres saften fra citronen. Yes. Jo, lidt frem. Der. Så skal du bare putte i, hvad du vurderer er en citron. Det er meget, det er meget. Ja, du har meget i. Rør det ud sammen med vaniljesukker. Vi skal lige have vaniljesukker. Og der skal bruges 2 teskeer. Er det en teske? Ja, en lidt stor en, men ja. Ikke noget på skeen. Ja, det er dejligt. Jeg kan godt lide den her arbejdsudvikling. Jeg glæder mig ikke til, at vi skal. Hvad så? Så skal vi have æggene i et af gangen. Æggene er lige lidt til højre. Ja, der. Klar? Ja. Så. Høj. Der er godt kvarter. Åh, nej. Nå. Det er lyst herude da. Der er mørkt herinde. Så er æggene lige foran. Skal vi have hvedemel og bagepulver? Okay, så finder jeg hvedemel og bagepulver. For en grydeske. Er den her god? Nej, den her. Nej, ikke den. Til venstre. En til venstre. Den anden venstre. Vi skal have 150 gram hvedemel. Det er lidt, lidt farligt med den der pose mel, der lige lidt ind på bordet. Nej, lidt tilbage. Ja, det gør jeg. I med det. Perfekt. Så skal vi have bagepulver i også. Yes, perfekt. Så skal vi bare røre rundt i det. Det er det, vi skulle have den sang. Nej, det skal du tro på, jeg ikke ved. Så skal vi have en mælk. 4 spiseske mælk. Ja, det er en. Det er 2, 1,5. Det er 3. Og så lige en sidste halv. Ja, det er godt. Tak. Hvad så nu? Det tror jeg godt. Så skal vi have din form. Vi har ikke nogen rund form, så jeg tænker, vi laver en rund form med sølvpapir. Wow, det var flot. Vi bare lige havde det til en ring, så det kan være, vi skulle have sendt ovnen. 170 grader. Varm luft. Ja, det er fint. Så skal jeg over på den anden. Tryk. Yes. Nej, til højre. Stop. Stop. For tilbage. Tilbage. Super. Så skal vi have et stykke bagepapir. Nå. Vi var lige for en trick, du lavede der. Jeg krøllede bare lige papiret. Hvorfor? Det er fordi, så er det nemmere at bruge. Nå. Prøv til her. Held og lykke. Jeg har ikke meget lyst til herude. Nå, du er i gang igen. Yes. Det var meget nemmere med en trang i pande. Perfekt. Den passer jo lige. Ja. Er det her? Ja. Du dypper lidt skål ned. Jamen, den er meget svær at holde ved. Hvis du skraber lidt til en side. En side? Er det godkendt, Magnus? Den ser egentlig også færdig ud. Kan den bare ind? Ja. Lige frem. Lidt til venstre. Nej, højre. Ja, ja, ja. Nej!
Så skal vi bare vente en halv time. Så, nu tager jeg kagen ned med mine bare hænder, Alberte. Nej, ej, vil du ikke lade være med det? Jo, det vil jeg gerne. Der er gået 35 minutter, og kagen er bagt. Og nu tager vi den ud af ovnen. Ja. Au. Ej, du brænder dog ikke, når du har handsker på. Åh, nej. Skal du sætte den udenfor, Alberte? Til højre, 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 yes! Skal vi sætte den ud herude? Jeg er sygt bange, jeg har varme ting i hænderne. Venstre, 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 venstre. Nå, Alberte. Nu skal vi have en mug. Jeg hentede altså en mug til dig, du kunne godt lide. Jamen, så kan du også hente en mug til dig. Vi har taget handsker på. Godt så. Så skal vi have... Ja. Yeah. 125 gram flormelis. Jo. Nu så putte det op i skålen. Så tænker jeg bare lige, vi starter med at putte det frugtfarve i. En dejlig gul citronmund. Ja, fin grøn. Så bare lige nogle enkelte dråber. Jeg skal nok tælle. Hvad sagde du, den blev? Nogle enkelte dråber. Ja, hvad sagde du for en farve? Grøn. Det er min grå citronmund. Jeg bestemmer, hvilken farve det er. Jeg tror, det er fint. Så har jeg fået nogle pasteuriserede æggehvider. Det skal du lige åbne, men du skal ikke putte alt for meget i. Det gør du bare rigtig godt, Alberte. Tak. Det føles ret hårdt. Ej, det er fint. Det er bare lidt en ulækker grøn farve. Det ligner lidt mere slim, end det ligner forårsgrøn. Skal vi have den på kagen? Er den kort ovenpå? Nej. Så skal det bare ud over. Uha. Det var kun lige det var. Prøv du at køre det rundt. Skal vi sige, det var det? Det er jo godt. Jeg er imponeret. Skal vi smage på sagerne? Ja, lad os prøve det. Kan du ikke smage sammen med os? Man kan godt have trukket mere citronsaft. Jamen, jeg slet ikke have citronen. Nej. Kompensere. Det blev faktisk lidt citronmåndagtigt. Skal vi sige, det var det? Tak fordi I så med i vores lille citronbaningsvideo her. Citronbaning? Det er sjovt. Ja. Ja. Tak fordi I så med. Vi ses.